Velkommen til Klokkerholm Karrosseridele AS, din førende leverandør af alternative skade- og rustdele til autobranchen i hele verden. Hos Klokkerholm er du godt dækket ind, da vi har et bredt sortiment. Ja, faktisk hele 35.000 forskellige varenumre fra både egen produktion og anerkendte eksterne leverandører. Vi har godt 100 ansatte, og vi producerer årligt 1,5 millioner dele i vores toptrimmede produktionsanlæg med avanceret robotteknologi. Vi dækker næsten alle synlige dele på en bil, hvilket omfatter ikke mindre end hele 2.300 bilmodeller fordelt på 60 forskellige bilmærker. Alligevel går vi ikke på kompromis med kvaliteten, og Klokkerholm har i årevis leveret godkendte skadedele af højeste kvalitet. Og du skal ikke vente længe på din ordre. For bestiller du inden kl. 16, leverer vi inden night næste morgen i hele Skandinavien. Klokkerholm Karrosseridele AS. Find mere information på www.klokkerholm.com.